kommet igennem en uge, som har indeholdt vemod og sorg og smerte og nogle helt nye diskussioner i forhold til dem, vi plejer at have. Men det skal det ikke handle om i den her videohilsen. Der skal det mere... Ja, det skal sådan handle om, at det faktisk går mod lysere tider. Ja, så er der trafikradio fra P4, inden jeg skruer over på P1, sådan som jeg plejer, den gamle taxamand plejer at gøre det. Klokken er 5:54, og det regner ikke, det er bare for at få taget lev på stejende forruden, som jeg plejer at sige. Men det er selvfølgelig en af de der morgener, man tænker, hvad fanden laver du herude så tidligt om morgenen? Til 2 drab og flere drabsforsøg. Men det er udtryk for en berøringsangst på et tidspunkt. Ja, så er taxamanden nået frem til P1's radioavis klokken 7:03. Og med lidt god vilje kan I ikke se det. Det er ved at lysne. Det er ved at blive forår. Det er min påstand. Og ja, der kom den næste tur. Og jeg skal en tur ud på en af de private skoler i Nordvestkvarteret. Og som I kan se, det er ved at blive lyst nu, klokken helt præcist 7:37. Jeg skal lige have det bipper og bimler. Jeg skal lige have min sikkerhedssele på. Det er ved at blive lyst, så nu er det altså ved at være ganske lyst her klokken 7:30 om morgenen. Så nu kan man mærke, at tiden har ændret sig. Og det er altså ikke tilfældigt, vi taler om årstiderne. Det er og bliver en bedre måde at være taxamand på. Ja, det var sådan en lille hurtig reportage fra et almindeligt morgenliv for mig, taxamanden. Det er virkelig sandt. Altså de der minutter, vi går lyser hver dag, det gør det helt skønt at kigge på klokken og se, at vi lever altså syd for Polarcirklen. Gud skal tak og lov. For mit eget vedkommende, mange spørger, hvorfor i himlens navn jeg tager ud så tidligt. Og det er jo for at tjene penge. Min vognmand vil jo altså også helst af, at jeg tjener penge på den bil, han stiller til rådighed for mig. Men det er selvfølgelig også for at tjene penge til mig selv. Og derfor er det, vi kører ikke så meget om morgenen, men jeg har altså en strategi der, hvor jeg kører, i det selskab, jeg kører for, og i det område, jeg kører i, som er nord for København, på hverdage. Jamen, der tager jeg tidligt ud om morgenen, og nogle gange sidder jeg, hvad skal man sige, flere timer på den måde, at jeg trykker på en knap her på sædet, og så nu vil jeg ikke gøre det mere på grund af trafiksikkerheden. Men så sidder jeg og venter og håber på, at der kommer en af de gode ture. Sidste par dage har det ikke været så godt, men ellers er det for mig rigtig gode ture at køre fra Nordsjælland og hele vejen motorvejen til lufthavnen. Så derfor er jeg ude tidligt, og derfor er det fair nok, at i den her branche, der kompenserer vi altså en dårlig timeløn med at være lidt mere på arbejde. Det kan der holdes mange ideologiske foredrag om. Selv plejer at være lidt egoistisk at sige, at jeg har været chef i mange år, så jeg er vant til at lægge mange timer i mit arbejde. Det ville have været meget mere vanskeligt, hvis jeg havde børn. Det må jeg så til gengæld erkende. Men det er vigtigt for mig, at det er sådan, at der bliver tjent gode penge i begyndelsen af dagen. Og det er det, der er min strategi, at få høvlet så meget ind i begyndelsen af dagen. Lige nu havde jeg en tur fra lidt tidligt på dagen fra Rigshospitalet til Sydlige Greve. Det er rigtig godt. Så her torsdag eftermiddag er det en glad taxamand. Han var noget mere sur i de foregående dage, men sådan er virkeligheden altså. Nu nærmer vi os weekenden, og det har været lidt stille i forbindelse med efterårsferien. Det tager altid af underlige årsager nogle dage ekstra, inden det virkelig begynder at rulle. Så der er nogen, der altså skal ud og tjene nogle penge her i weekenden, hvor taxamanden selv tager i sommerhus med nogle gode venner. Vi har sådan fået ungdomstendenser her på vores modne dage. Så jeg skal slappe fuldstændig af. Men til alle jer, der må slide i det. Morten, min stakkels natmand, der skal ud. Han har også holdt så meget ferie, så det er på den anden side også på tide, at han kommer ud og bestille noget. Til alle jer vil jeg først og fremmest sige, udover god weekend, kan I nu have en rigtig god jagt.